Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Marussi, og der i denne giftige boldtag fra Brøndby, og så skal hos Amar Karas, der gør det til 1-0, og det gør det også 1-0. Så er der altså kapløb. Kasper Slot kommer først i det. Kasper Slot. Og der bliver det til 3-0. Brøndby fanget totalt på hælene og hans første sæsonmål. Kom nu til en. Kom nu. Det er nu et langskud fra Martin Jørgensen. Ja, fantastisk langskudsmål. Og Martin Jørgensen på den her lidt lundende, hyggende måde, han har at gøre tingene på.